Hvis du godt, at Learnmark har et stort udbud af lederuddannelser. Vi har lederuddannelser, som retter sig mod specifikke brancher, byggeri, industri og det offentlige. Og så har vi vores populære almene lederuddannelser, den grundlæggende lederuddannelse og den videregående lederuddannelse. Når du vælger en lederuddannelse hos os, kan du være sikker på at få et kinderæg. For det første får du undervisere som jeg selv og Henrik her på billederne, der har været leder i flere år. Vi har prøvet det hele selv og ved, at ledelse kan være ret svært i praksis. For det andet får du en undervisning, hvor lige præcis din hverdag som leder spiller en central rolle, og hvor teori og praksis altid går hånd i hånd. For det tredje får du nogle helt fantastiske rammer om din undervisning. Lækre lokaler, der er indrettet kun til lederuddannelse, og ikke mindst en flok spændende medkursister, som er klar til at dele deres erfaringer. Den grundlæggende lederuddannelse varer 13 dage fordelt på de her 5 moduler. Udover en solid værktøjskasse får du en øget forståelse for din lederrolle og de dilemmaer og udfordringer, du står i som leder. Den videregående lederuddannelse varer 12 dage fordelt på 4 moduler. Her bevæger vi os op på et mere taktisk niveau, samtidig med, at vi bygger flere lag på din lederrolle og dit personlige lederskab. Så gå ind og tjek vores hjemmeside og se, hvornår du kan tage det næste vigtige skridt i din kompetenceudvikling. Vi er så klar til at give dig den bedst tænkelige oplevelse, og så skal du også lige huske, at din arbejdsgiver får løngodtgørelse, mens du sidder på skolebænken.